Vi kan ikke finde den, Max. Vi har ledt overalt. Den er forsvundet. Nej. Jeg kan ikke køre på Jule. Jeg kan ikke gå. Og nu har jeg tabt min walkie-talkie. Sådan en politi-app som mig er ikke særlig meget værd. Men du har jo os. Men det er jo meningen, jeg skal passe på jer, og ikke den anden vej rundt. Det er da lige meget, Max. Det er vigtigere at finde nogen, der kan hjælpe os. Ja, du har ret. Okay, hvad siger I til det her? Mia bliver her sammen med mig. Man skal nemlig aldrig efterlade en såret alene. Lige præcis. Martin, du tager over på caféen og forklarer, hvad der er sket. Hopsa, du cykler ned til hospitalet og får fat i noget hjælp. Den klarer jeg, Max. Og vil du ikke nok sige undskyld til dem, Martin? Jo. Og kør nu forsigtigt begge to. Der skulle nødt ske flere uheld.